action. Ti, 12, 13, 14, 15, 16. Hej. Jeg vil gerne have en smoothie. Vil du gerne have den her kop? Okay. Jeg laver dig lige en smoothie. Okay. Så har jeg lavet din smoothie. Vil du have din smoothie? Ja. Her. Hvor er mine penge? Du har jo ikke brug for nogle penge. Okay, jeg har ikke brug for nogle penge. Gå bare med det. Vent! Må jeg tage noget af det der på? Ja, selvfølgelig. Men du tøjet. Ja. Skal jeg hjælpe dig? Skal jeg hjælpe dig? Okay. Det må gerne. Jeg skal lige hen og spørge direktøren, at jeg skal hjælpe, okay? Okay. Så har jeg været hen at spørge direktøren. Han siger, at jeg skal hjælpe. Hvad laver du? Jeg prøver at sætte på. Jeg hjælper dig. Du kommer til at se pæn ud. Du ser ret pæn ud. Ja, så kan du gå hen og drikke din smoothie. Ikke? Fordi, du skal have noget på. Det er ikke bare fjollet, vel? Du ser godt ud, hva'? Gå bare hen og drik din smoothie.